tips og nogle tricks helt konkret for, hvordan I kan begynde at arbejde med visuel facilitering hjemme i jeres egen organisation. Der er 3 gode grunde til, at vi skal arbejde med visualisering. Første grund, det er, at vi sætter billeder på vores ord. Det vil sige, at vi kan knytte vores ord til de her billeder, som hjælper folk til at lære og til at huske helt konkret, hvad var det egentlig, der foregik under det her møde eller den her proces, vi var i gang med. Den anden handler om dokumentation. Det vil sige, at når vi har tegnet vores proces eller processens indhold, så kan vi hænge det op ude i vores organisation, og derfor kan folk genbesøge noget af det indhold. Og på den måde holde gryden i kog i forhold til, hvad var det egentlig, der skete, hvad var det for nogle beslutninger, der blev taget. Og samtidig kan man også som udefra komme og spørge ind til processen og ligesom invitere sig selv ind og gå i dialog med det materiale og det stof, der faktisk foregik på selve dagen. Det sidste, jeg vil nævne, det er involvering, og det er, når man giver penge fri til dem, der sidder i lokalet, og det vil sige, at de får lov til at producere indhold og være med til at have indflydelse på, hvad det egentlig der sker, hvad det er for beslutninger, vi tager. De kan genkende sig selv i stoffet, så gør det også, at man bliver mere involveret, og man får noget mere ejerskab til processen. Gør den figur lidt mere aktiv. Figuren kan lige pludselig til at foretage sig noget. Det her med øjenstilling, nu har vi lagt pupillerne helt i vinden, så er man forskrækket, så er man overrasket. Så ved man ikke, hvad der skal ske. Det er også en måde at arbejde på. Så ved jeg godt, at den her person sådan set skal i gang med nogenlunde det samme heroppe. Jeg har altså været i gang med at illustrere noget, der foregår op på scenen i dag. Og jeg kan også godt allerede hjemmefra etablere noget afstand mellem nogle af de der magtrelationer. Det kan godt være, at der er en lidt for tyk sådan religiøs metafor i den her.